Okidoki. Først strøm mit hår. I morgen skal jeg hjem til min mor, så jeg kan ikke lige lave skincare. Og det er fint, fordi jeg laver det i morgen og i går aften. Men skincare, det er ikke godt for børns hud, så derfor laver jeg det heller ikke i dag. Selv hvis det var der, ville jeg ikke lave det. Sådan der. Nu kan jeg blive lidt normalt vil jeg lave det der virale trendy krøller. For dem plejer at lave hver aften, men ikke lige i aften, fordi jeg orker bare ikke. Jeg skal også til tandlægen i morgen, så ja. Yeah. Jeg børster også lidt bag kameraet, fordi det er kedeligt for jer, så også for mig. Der børster hår. Putter noget makeup fjerner på den her, så ellers fjerner jeg bare det hele. Og jeg har haft makeup på, men jeg tror, det allerede er gået, fordi i dag var på vej ud, så min make-up allerede gået væk. Så ja. Anna Isa altid vasker den ene side, og så den anden bagefter. For at undgå, at jeg finder det ene øje og det andet. Jeg ligner bogstaveligt talt en tomat. Så rammer vi mit hår med sådan en her. Det er en forfiner. Vi skal have nattøj. Nu kommer jeg nattøj. Mit tænder det er til vask. Og så vil jeg lige bare se noget, og så går jeg i seng. Hej.